Hej drenge og piger. Nu er eksamen lige om hjørnet, og den skal I klædes på til på bedst mulig vis. Jeg vil i den her video forklare kort og godt, hvordan dansk eksamen bliver afholdt ude på Skive Tekniske Skole. Du skal slå jer ned. I skal selvfølgelig møde uden for det angivende eksamenslokale på det angivende tidspunkt. Al information finder I et dokument, som jeg vil lægge op på elevplanen. I skal bare tage forbehold for, at eksamensplanen kan skride. Eksamen er delt op i 3 faser. Første fase begynder, når du skal ind og trække en ukendt tekst. Jeg vil føre over i forberedelseslokalet, som ligger tæt på eksamenslokalet, og herefter har du en halv time til at analysere den ukendte tekst. Når den halve time er gået, kommer jeg og henter dig. Vi går ind i eksamenslokalet sammen, og så begynder selve eksamen. Du har cirka 10 minutter til at præsentere din analyse. Du skal huske, at når du forbereder dig, så må du gøre brug af alle de notater, som du har fået og taget gennem hele grundforløbet. Husk, det er selve analysen, du vil blive vurderet på i den her fase. I fase 2, der skal du medbringe et produkt. Det kan være et emne, det kan være et værktøj, et billede af et stykke arbejde, eller hvad end du nu finder på. Det skal bare være noget, som har med dit fag at gøre. Du skal integrere så mange farvetryk som overhovedet muligt i et oplæg, som skal vare 2-3 minutter. I fase 2, der vil du blive vurderet på, om du kan bruge farvetryk i den rette sammenhæng. Jeg vil lige prøve at give et eksempel på, hvordan en tømrer kom igennem fase 2 sidste år. Denne tømrer medbragte et billede af et shelter, som han havde bygget i løbet af grundforløbet. Som I kan se på billedet, skrev han i et Word-dokument, hvordan han trin for trin havde bygget det shelter, altså med hvilke værktøjer, hvilke materialer. Han highlightede de forskellige farvetryk, han ville bruge, og medbragte dokumentet på en USB-nøgle og åbnede det på vores PC inde i eksamenslokalet. Derfra tog vi det op på smartboardet, og han havde det faktisk som et dokument, han kunne læne sig op ad, og det var en metode til at fremhæve farvetrykkene for sensor, og i tilfælde af, at han blev nervøs, og i tilfælde af, at han gik bagløs under eksamen, så havde han dokumentet i baghånden hele tiden. I fase 3. Du skal jo skrive en synopsis, og du skal præsentere din synopsis via et PowerPoint. Husk nu, vi har læst din PowerPoint på forhånd, eller din synopsis på forhånd. Derfor skal du ikke gentage alt, hvad der står, men du skal derimod uddybe den. Du skal også huske at lave en logisk rækkefølge i et PowerPoint-præsentation. Du skal indlede med problemet, du skal derefter komme med løsning, og slutte et resultat. Dette oplæg skal vare cirka 10 minutter. I fase 3 vil du blive vurderet på din kvalitet af præsentationen af din synopsis. Do's. Kom gerne i god tid. Gerne 30 minutter før. Det er aldrig godt at komme ved det. Smid jakken, når du kommer, og du skal ikke have nogen hue på eller nogen caps. Det ser bare træls ud. Det sender nogle dårlige signaler. Giv sensor hånden, så snart du træder ind i lokalet og præsenterer dig selv. Hvis du er nervøs, så sig det. Det giver os bedre muligheder og bedre forudsætninger for at hjælpe dig. Tag lige en tår vand under eksamen, hvis du skal blive tør i munden. Og medbring nu alle de materialer, der ligger inde på elevplanen, få dem printet ud på forhånd, og medbring alle notater, du har taget i løbet af grundforløbet. Du får dem ikke også. Og så husk at medbringe din præsentation af din synopsis på en USB-nøgle, eller selvfølgelig også på din USB, eller på din egen PC, det er du også velkommen til, da vi har en PC inde i eksamenslokalet. Og endnu en gang, husk, medbring alle de notater, du nu har fået gennem året. Der er ingen internetadgang. Både sensor og jeg ønsker, at du får den bedste eksamen. Vi er ikke ude på at skræmme dig, vi bider ikke, så du behøver ikke at være nervøs. Og der er ingen grund til at være nervøs. Som sagt, det er bare en samtale. Vi ønsker det bedste for dig. Det I skal nu, det I skal forberede nogle spørgsmål hjemmefra, hvis der er det mindste i tvivl om. Så endelig få skrevet noget ned, så vi kan være klædt på så godt som muligt. God arbejdslyst.